Det er Devil. Du bliver sikkert slynget med ud. Yes, nu kom du op! Ja. Ja. Stupid thing. Ja, men lidt. Ja, og gjorde det. Det er den der kommer lidt for tæt på. Prøv lige kigge den der. Jeg kan se dine klipklapper derude. Wow! Også din tå der. Ja. Ej. Altid nu du går ud over, hvad?